Forårsforfald. Flad. Vi skal lige en gang længere ud. Ja. Kommer ikke så langt væk om prøve. Modtaget. Steffen, I får kontakt midt i det hele nu. Skift. Steffen, de kiler sig selv ud nu. Blå er herude midt imellem forter. Carsten, vent du. Ja, Hvorfor skyder ikke? Jeg står og kigger på ham. ja, vi har Carsten. Kan du... Jeg ved ikke, om man kan få skyde en gang herude fra. Jeg ved sgu ikke... Kan du? Nej, du kan ikke. Du er på sendingvejen. Det er bare for at komme væk. Ja, jeg har en derinde i vinduet. Fuck, min hopper op driller, mand. Hvorhen er det? Nå, din hopper op. Ja, den er eddermame høj. Sindssygt, mand. Har du en Braco på dig? Nej. Fuck, mand. Det er noget snot. Jeg står bagved den høj. Ja, har det. Jeg skyder venstre. Der er ikke noget der. Sådan. Jeg har jo sådan en brik. Hvis jeg går et tak til højre i det hjørne herovre. Nå, modtaget. Godt. Jeg gør det ude stadig. Ja, oplæg. Jeg skal se, hvad vi har herude. Ja, først på. Han har fokus på mig nu. Ja, gå selv på. Vi kan få et lille nyt profilfælder her. Fuck mig. Jeg tror, jeg joiner jer. Ja, modtaget. Okay, jeg flytter mig. Ja, modtaget. Jeg begynder at lave noget. Ja, fordi han barrikaderer det der. Der sidder 2 mand. Ja, der. Jeg begynder at hjælpe med at arbejde med det. Modtaget. Jeg trækker lige en tand tilbage til frem. Hvad? Er det blå i bunkerne eller hvad? Pas på, de er også inde i strømpladshuset, Allan, lige her. Inde i strømplads. Ja, det er nej, det er det. Mark, inde i huset. I formpladehuset. Ikke for højt, ikke for højt. Jeg er bagved dig. Jeg løber tønder. Det hedder... De siger, der sidder en oppe i bunkeren deroppe, det forstår jeg selvfølgelig ikke. Der sidder en der. Hallo? Mark, jeg har døråbning her. Hvor sidder han i bunkeren? Det ved jeg. Jeg kan ikke have siddet på bagsiden af den, han er. Han kan ikke sidde nede i bunkeren, fordi ham der står der, han må sgu da kunne kigge på ham så. Ej, jeg skal have min elræffel frem nu, der. Jeg bliver ved at blive idiot af det her, den her. Jeg skal holde stille med hoppe op. Den er helt fucked op. Hvor er det fra? Det er over i, hvad det hedder, over i åbningen over på bane 2, hvor der står derovre. Ja. Hey Steff, i det sorte hul derovre, ikke også? Der hvor det plejer at løbe ud, ikke? Når du kommer op på bane 2, så løber du ud herover mod bunkerne, ikke? Ja, der sidder en i det sorte derinde. Må der næsten gøre, fordi der bliver skudt herover mod hele tiden. Steffen? Jeg går ind. Jeg er på. Holder I lige ham i bunkerens skak, så går jeg ind. Ja, det er ikke noget, men...
Vi skal nok bedre passe på ham derovre i bag 2 derovre. Du har din PTC nede. Kæft, jeg hader den. Ja, ramt. Jeg er spil igen. Ja, det er Steffen er kommet ind. Jeg tog hittet fra siden af her. Carsten sidder stadig, tror jeg. Ja. Men det fik Steffen ind. Og der sidder også, tror jeg, stadig en bagerste vindue. Væk deroppe op. Gå bag ned. De render sgu da helt deroppe, men midt på banen 1 også, og render der ind. Steffen, er du indskift? Ja. Modtaget. Pas på, for de render åbenbart rundt ude på bane 1 også. Ja, der er også en sniper over i hullet derovre, kan jeg lige helt se. Det er Daniel, der står derovre, eller anden, der står derovre, for den kommer lige hen over hovedet på os. Der sidder en sniper over det sorte hul. Høj, sorte hul. Ja. Jeg har en blå trækker tilbage mod fortet herovre nu. Hvad siger du, David? Nede højre for bunkeren, 2 stykker, drengene. Ja, ham der skød på mig før hen over hovedet, det var foran. Jeg har en blå, der er trukket væk herfra og tilbage. Så han ligger her om bag ved fortet nu. Jeg har bare ikke noget visuelt på ham lige nu. Vi skal godt til at presse ind på. Ja, vi skal. Vi har... Han er ude fremme. Kan du se ham over i hullet? Ved toren? Hej. Vi har en nummer 16 på vej. Ja, det vil jeg godt. Det er Jonas. Ja, de sidder i hullet over i åbningen ind til toren. Ikke i det sorte, men bagved. Han er første bunker. Han står nedkæmpet i først. Så de sidder der om bagved, altså om bag dækningen. Og venter på, at vi løber forbi. Jonas! Nej, det kan jeg godt. Han med de 4, han trækker frem nu. Ja, jeg går på Jonas. Modtaget. Men de er over i... Stop! Er det vores? Jonas derovre. Ja, hvad er der her? Hvad er det der lige her midt imellem åbningen her? Prøv at se, hvor selv... Jeg vent lidt. Det kan jeg ikke se. Jeg ser op, tror jeg. Han sidder dybt, ikke? Jo, han gør. Det er ikke noget. Og det? Det er åbenbart... Det er en gren, der er afpillet. Hvorfor er den der mongol-lygte, det der med hovedet virker? Eller den her gør? Fuck, det retarderer han lygte på sin telefon, skulle jeg sige. Og de sidder derovre den der åbning der, skide åbning derovre det hul der. Det vinder den her super meget, de gør. Ja. Halvanden uge. Det er ikke lige os. Det er ikke. Nå. Skal vi tage chancen og køre på over i højre? Jeg begynder. Modtaget. Jeg er her på din højre side. Altså, de ligger eller rundt derinde. Hvad fanden laver? Hvor langt nede er de gået? Jeg ved ikke, hvor han er henne. Hvorfor? Han er i civil kluns. Der bliver snakket over. De er bag her, Steffen. De ligger, jeg tror ikke det er vores. De ligger og tosser rundt her. Ja, men en dækning længere end der. Jeg sikrer venstre. Nej, højre. Jeg sikrer højre. Men jeg tænker, hvis vi går på hullet der, så kan de ikke tage os, vel?
Så har vi dækning, så har vi jo dækning. Jeg får det nu. Skal vi gå bagud? Hvad bestyrer du? Vi skal ikke trække på meter tilbage, fordi vi bliver lukket her. Kom! Ja. Pas på! Han sidder over i hullet. Han sidder over i hullet. Han sidder cirka for starten af det sorte derovre, så 2 meter inde til højre. Ja. Jeg kigger på noget andet. Ja, jeg kigger over mod fortet lige nu. Ja. Ja. Ja, jeg kan se dem der. Ja. Jeg vil bare ikke have rækkevidde på dem. Jeg har ikke, for jeg har for meget hop op på. Jeg kan ikke tage dem. Bunker, han har sikkert. Modtaget. Er han inde? Han er inde i bunkeren. Så. Stod han op, da han skød, eller lå han nede i hullet? To i venstre side. Han har ikke vist sig endnu. Overhovedet. Jeg tror, jeg går med det. Jeg tror, han er gået venstre. Var det ham der? Nej. Han er tit op, han sidder stadig bagerst. Ja. Gå nu i den fucking bunker, man, så jeg kan nappe dig. Ja, han er der. Han er inde. Han skyder på mig. Ja, han ligger og venter på mig nu. Lader. Kom nu. Undskyld! Undskyld! Han er nede. Modtaget. Ja, kom. Jeg har ikke nogen at se over i helt det højre side i åbningen derovre. Og midt for os, det er noget hultræ. Der har jeg ikke forstået mig. Modtaget. Jamen, jeg kan simpelthen ikke, fordi at min hop op for at sidde åbenbart så voldsomt. Jeg kan simpelthen ikke nå. Jeg har bevægelse bag præsendingerne om bag den lille bunker. Men om det er højre eller venstre, det kan jeg ikke se. Jeg kunne bare se skyggerne. Husk stadig, jeg har en over i åbningen. Han står venstre side af væggen. Plus vi stadig har ham der over det sorte, ikke? Vi lige skal også på. Jeg kan se, at han stikker piben frem. Kom så. Han står og kigger over mod bunkeren. Skal vi se, om vi kan... Ja, de er over i der er en sniper, der rykker over nu i hullet. Han har skiftet over i højre side nu. Hvad siger du? Er det hullet, du snakker om? Nej, det er hul, når jeg kigger, du ved, når du kigger ud af døren. Ja, lige præcis. Over hvor det sorte dækken er, lige præcis.
Jeg trækker lige et skridt tilbage. Jeg skal lige lure, om de er oppe i. De har ikke nogen i bunkerne. Ja. Sådan der. Flot. Hvordan fanden kan vi vinde derovre? Ja, et godt spørgsmål. Jeg sad og faktisk begyndt at blive nervøs, at de kom bagfra, fordi der er mange vores skål nu. Så der er de også, der er det Carsten og de der. Jeg skal lige have spillet hop op. Det er så sjovt. Jeg er så færdig.